alle sammen, så vi prøver noget nyt i dag. Så vi prøver at filme på 2 vinkler. Det er derfor, I ser det her om bag os. I dag der vil vi åbne en Paldea Adventure Chest. Og du kan få lov til at åbne. Spændende. Vores forsøg det er at lave en pack battle i dag. Men det der nu end må det være i den her boks. Så det glæder vi os til. Og det virker også til, at det er sådan er lidt noget anderledes. Her der. Men altså. Ej, hvor fint. Hvis jeg lige holder her. Kan den stå selv? Jeg tror, den kan stå selv. Kan den? Nej, jeg tror, den lukker ned. Der er et promo-card, noget til Paradox Rift og noget til Obsidian Flame. Og hvad er der ellers? En fin lille binder. Så er der en deckbox. Og en lille squeeze-figur. Selvfølgelig med Pokémon. Og der er sagt med Pikachu. Woo! Nej. Kan man få dem op? Der er også klistermærker med. Men så er der et eller andet her. Der var pakkerne. Lad os se, hvad vi har fået. En Paradox Rift. Endnu en Paradox Rift. Obsidian Flames. Scarlet and Violet Based. Paldea Evolved. Og den sidste. Obsidian Flames. Det er ikke et dårligt sortiment Nej. Og en fin kasse. til noget opbevaring. Den skal op på hylden. Den kommer derover. Nå. Så. Så det bliver sådan her. Sådan her. Hvis vi nu tager en hver af dem og en hver af dem, og så kan vi finde ud af, hvad der er. Ja. Okay? Jo. Hvad kan du have? Jeg er ligeglad. Det er helt op til dig. Så tager jeg den her. Og jeg fik den her. Og så tager vi Obsidian. Charizard. Ja, selvfølgelig. Det giver mest mening sådan der, men det er op til dig, hvad du vil så. Jamen, det er fint for mig. Jeg fik Paldea. Og jeg tog Scarlet Violet Base selv. Og det kommer så til at se sådan her ud. Så bliver det spændende. Lad os begynde at åbne. Hvis vi nu tager Paradox Rift først. Det giver mest mening. Og så Obsidian, og så Scarlet, eller hvad vi nu ender på. Lad os se, om der er nogle pude til det her. Ja, det bliver lidt spændende. Hvem er det, der vinder den her battle? Ja. Og der er et kodekort. Kodekort her. Er det 1,
Altså, En foran. og så vender vi. Basic Energy. Swablu. Charcadet. Pansier. Swablu. Pansier. Nickit. Wiglet. Gligar. Mienshao. Professor Zetas Vitality. Rika. Minier. Gorgeist. Krogalor. Gorgeist Reverse. Og en Pansier Reverse. Vismur i reverse. Vanilli. Ja, vi ved ikke helt, hvordan det skal udtages, men ja, bær over med os. Og Deoxys. Og Ironmoth. Det var det sidste. Det er rimelig lige. Det er okay. Det var rimelig lige, ja. Er det så Obsidian? Det er det, vi har ens, ikke? Jo, det er det. Jamen, Vi tager Obsidian Flames nu. lad os så se, om der er den famøse Charizard i. Vi krydser fingre. Det vil være vildt pull. Det vil ikke være noget dårligt. Pullkort. Og kodekort. Og det er igen en. En til foran. Nej. Basic Energy. Crabrawler. Fungus. Clefairy. Pidgey. Capsakit. Litwick. Townstar. Yungoos. Blossom. Electros. Pokémon League Headquarters. Flamigo. Lunatone. Bronzong. Entei i reverse. Limit i reverse. Med Vil i reverse. Rowlet. Og Entei. Sizor. Igen lige. Det synes jeg. Det... Jeg er lidt spændt på de sidste her. Ja. Nu er det Scarlet og Violet for mit vedkommende. Og Paldea Evolved. Ja, min den driller lidt. Og I lige kodekort imens. Så det er en foran igen. Og jeg er ikke nået så langt. Og kodekort her. Og kodekort her. Og en foran. Energy. Rotom. Delibird. TNT. Super Rod. Rare Candy. Love Disc. Fido. Snova. Rocky Helmet. Hunchcrow. Mabosstiff. Sudowoodo. Miriam. Grosha. Ketottle. Det er helt sikkert ikke sådan, det Toxicroak. I reverse. Og se reverse her. Go Boat. Du skal fortælle, hvad du tror. Boss's Order. Prøv at vise det til kameraet. Ikke dårligt. Godt på. Og en Klefki. Og en Glimura. Så det her, det var mit sidste kort. Så et mega godt på. Sådan. Den bliver afgjort. Ja, Jeg må få revanche. Ja.